Mit navn er Kjeld Schmidt. Jeg laver en række workshops på Rytmisk Center med fokus på at optræde live med Ableton Live. Jeg har i mange år brugt Ableton til mine liveoptrædener, både som solist og i bandsamling. På workshoppen vil jeg gennemgå forskellige metoder til, hvordan du kan lave et overskueligt, fleksibelt live setup, som samtidig giver dig mulighed for at improvisere med dit materiale. Håber vi ses.